Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slægt kun 3,99 per 100 gram. Klint Riddersholm, vi slutter desværre efteråret af med et nederlag her i Horsens. Hvad blev afgørende for, at det desværre var Horsens at løbe med de tre point? Ja, det korte svar er, at vi simpelthen endnu en gang formår og ikke at forsvare på Jørgens Bakke imod os. Vi kommer her til Horsens, en svær udebane, hvor de har været ubesejret i 5 kampe inden i dag, nu 6. Og vi giver dem kun 3 hjørnespark, og det vidner jo om, at vi egentlig lykkes med mange ting, og vi har selv 10, men når vi bare igen, nu for 17. gang på 20 kampe, lukker mål ind på den disciplin, der er så vigtig at mestre, hvis du skal have point. Den har til gengæld kostet os rigtig dyrt, den disciplin hele efteråret her. Fordi der er jo rigtig mange af tingene som og indhold, der er i orden, men det slører bare for det samlede indtryk, som er totalt skuffende. Nu er det så julepause, nu er vinterpause, kan man sige. Er det de defensive standarder, vi skal kigge på blandt andet? Nej, der er mange ting, fordi vi mangler også at være koldblodige og cool i nogle situationer. Godt illustreret her i slutfasen med 90 sekunder igen. Vi snakker selvfølgelig om, når vi bringer målmanden frem, så skal bolden i felt, og så sætter vi et kort i gang, og så ender det med uden chance. Det er klart, lige der, hvor man jagter, så bliver man frustreret, men det er jo et udtryk for, at det er nogle situationer, vi selv bringer os i. Og det er jo uhyggeligt nemt at træne og vise video og snakke om det. Men vi skal også bringe det ind på banen og træffe de rigtige beslutninger, når pulsen er høj. Og der må vi sige, den evne til at både have effektiviteten, men også køligheden i de beslutninger, der må vi i fællesskab bare sige, at der har vi virkelig underpræsteret det her efterår, fordi vi har gjort så meget, der burde have givet så meget mere, men det kan vi ikke bruge til noget. Fodbold er et kynisk spil, og måltavlen lyver ikke, og derfor tager vi også i dag 2-1. Og hvordan ser du så hele efteråret? Det er klart, der har været nogle opture med sejrene mod Brøndby gang i 2, og så også nogle lavpunkter. Hvordan ser du helheden? Jamen, helheden har været grundlæggende skuffende, og ikke mindst fordi vi kan takke os selv for mange af de udfordringer og problemer, vi har stillet os selv i. Det er ikke udfordrende altid gode i Superligaen, det er tætte kampe, men jeg synes, den største udfordring er os selv. Og det er det, vi skal bruge vinterpausen til at få rettet op på. Fordi at det her hold, det rummer stadigvæk en masse gode kvaliteter, men vi mangler også den dygtighed og det overblik, og det kan være svært at træne, men det er i hvert fald noget, vi er nødt til at blive bedre til.